Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag har jeg tænkt mig at lave en vlog til jer, hvor det er, at I skal møde mig i skole, og så skal vi ind og besøge Café Donut i Odense, hashtag reklame, betalt samarbejde, og det glæder mig super meget til at smage deres lækre donuts. Og udover det, så skal jeg på arbejde, så der kommer I også med. Skal vi bare komme i gang? Du skal forfra. Vi er på toilettet. Vi har faktisk, hvad hedder det nu? Matematik. Og vi gider det ikke lige nu. Det er sådan lidt lort. Vi er færdige. Ja. Vi er faktisk lort nok lige nu. Men I gider det ikke lave. Og så er vi fri om 17 minutter. Og hvad er klokken lige nu? 10.13. 10.13, og vi har fri for en lidt. Det er fucking luksus. Og hvad er det så, vi skal bagefter? Skal vi have donuts? Jeg tror, vi vil smutte ind til team igen. Vi har fået fri nu. Ja. Det er fucking luksus, og vi tager lige elevatoren ned, fordi at hun har forstået sin fod. Så det går ikke så godt. Og nu er vi egentlig bare på vej hen til, hvor der bliver dårligt lys der, til Café Donut. Så nu har vi været inde ved Café Donuts og fået disse 6 donuts, der lige her. Men sådan lyder det i Odense lige pt, så jeg beklager virkelig lyden. Jeg skal altså lige informere jer om, at Café Donuts altså også leverer medvold, og så ligger den på Albanigade 21A. Ah, nu er vi klar til at skal taste-teste dem. De ser fucking lækre ud, jeg ved ikke, om I kan fornemme det. Hvad var den der med? Det her, det var med Tivoli drys, og den er med toffee. Are you ready? Nej. Cheers. Det er meget sødt. Det smager fucking godt. Ja, det gør min virkelig også. Fuck, den smager godt. Den smager voldt godt, den her. Nu smager creme i. Ja, det kan man ikke fornemme. Er det vaniljecreme? Nej. Må jeg prøve at se? Ej, hvor lækkert. I kan lige se her, hvad det er for nogen, vi har valgt lige nu. Der, vi valgte 2 med toffee, den der, det er også den Freja, hun sidder og spiser. Og så valgte vi den her, som er sådan en sur slik. Og så valgte vi marshmallows, super lækkert. Og så en her med Oreo. Nu er vi altså på vej hen på Mac'en, fordi at Freja, hun har været vundet i sommerchancen. At en eller anden pomfrit ting, så nu yes. Skal vi på Mac'en. Cheers til pomfrit. Nu er vi færdige med at være på Mac'en, så nu står vi lige og venter på Frejas bus, og jeg bliver hentet lige om lidt, så ja. Så nu er jeg lige blevet hentet af min mor, og Freja nåede sin bus, og min mor er lige hoppet på apoteket, og så skal jeg lige hjem og vente på, at Dillo han får fri, sådan at han også lige kan nå at få en af donutsene. Så det glæder mig super meget til, og efter det, så skal jeg på arbejde sådan klokken 3 eller 4, det er lige, hvornår jeg møder ind. Nu er jeg kommet hjem og venter på, at Dillo kommer, og så vil jeg lige redigere noget af den video, jeg filmer lige nu, med en lækker donut fra Café Donut. Så kom han endelig, og nu skal vi til at have de sidste donuts. Min mor fik en med marshmallows, som hun synes bare smagte mega godt. Så nu skal vi til at spise de sidste. Og jeg har en med toffee, og han har en med Oreo. Ja. Cheers. Min smager bare karamel. Min smager Oreo. Det smager bare Oreo. Er der noget derinde i det? Ja, der er vist også noget creme ind i. Det er godt.
Den er også virkelig god, den her. Men jeg vil nok sige, at den der med sådan surt slik i sådan regnbuefarvet, det var ultimativt den bedste, synes jeg. Men jeg er også meget så surt slik. Og ellers så, den her, den er altså virkelig, virkelig, virkelig også god. Men de er stadig meget søde, altså sådan, jeg synes ikke, man kan spise sådan en hel pakke selv med 6 stykker af. Nej, det er de for søde til, men sådan en hyggetur med veninderne ned i byen, ligesom mig og Freja gjorde, så ville jeg synes, det var perfekt. Vi ligger lige og slapper lidt af, det løber, han er faldet i søvn, og jeg vækker ham om sådan en halv times tid, når jeg skal på arbejde, og så ser jeg lige, om han vil sove videre, eller hvad han vil, men han skal også på arbejde senere end mig, så jeg tænker, det er godt, at han lige får sovet lidt, så jeg opdaterer senere. Så nu er jeg på vej over på mit arbejde. Jeg er der sådan lige om 3 minutter. Jeg har lige sagt farvel, eller sådan, vi ses til Dilo, fordi han skal arbejde sådan en halvanden time senere end mig. Så jeg ser ham jo lige om lidt igen. Så ja, vi ses på arbejdet. Og så er vi der. Halli, halløj, så nu er jeg, har jeg været på arbejde i vores 3 timer, og holder lige en halv times pause, og det jeg har købt, det er en Red Bull sådan med kokossmag-agtig, og en Twister fra vores bake-off, og en citronformage. Så ved ikke, jer der har et fritidsjob, muligvis i en, sådan, et supermarked, så kender I 100% det her. Jeg synes, det er så irriterende, at når kunder de sådan lige låner en vogn til lige at gå hen til et eller andet andet sted hen, for lige at pakke deres taske, så stiller de bare vognen, i stedet for at sætte den på plads, ligesom alle andre. Og en anden ting, jeg også hader, det er, at kunder, der kommer og skal have ting retur eller klager over en pris eller et eller andet, de stiller sig bare sådan, går bare direkte op til kassen, imens der er lang kø, og bare sådan, jamen ja, der er fejl, hvor jeg bare sådan, ja, den skal jeg nok tage, når du har stået i kø. Altså, jeg ved ikke, hvad der får folk til bare at tænke, jamen, jeg har lige været inde og betale, så jeg snyder bare lige foran alle andre. Nu håber jeg ikke, at I er nogen af dem, der sådan gør det, jeg lige snakker om, fordi så endelig fucking ændrer på det. Jeg kan slet ikke have sådan noget der. Det er så forfærdeligt. Sådan noget kan bare virkelig ødelægge et humør på et arbejde, synes jeg virkelig. Altså sådan, eller kunder, der bare taler nedladende ting. Altså den anden dag, der var jeg herovre, og så var der en kunde, der spørgede sådan, altså han var ikke dansk, hvilket jeg overhovedet ikke har noget problem med, men så siger han, matter, eller sådan et eller andet, altså sådan på dansk, men noget, jeg ikke forstår. Og jeg tror, han sådan mener marmeladeagtigt, fordi vi står lige ved siden af. Og jeg viser ham så marmeladen, og så er han bare sådan, nej, forstår du ikke dansk? Og bare begynder at skælde mig totalt ud, og bare sådan, jamen du skal da vist gå med i skole og sådan noget. Og han var ikke engang selv dansk, hvor jeg bare sådan, okay, undskyld, at jeg ikke forstår, hvad du siger med en accent. Men jeg gør jo mit bedste, altså det var jo ikke for at misforstå med vilje. Jeg gjorde jo mit bedste, og så viste jeg ham, hvor mandlerne lå, fordi det var mandler, han mente åbenbart. Og jeg var bare sådan, undskyld, altså det var da ikke med vilje at altså, sorte eller altså misforstå dig. Det var jo bare et uheld, altså prøv da lige at slappe af, og jeg er overhovedet ikke racist eller har noget imod, at andre ikke taler flydende dansk. Det er ikke det, jeg prøver at sige, men det jeg mener, det er, at prøv lige at slappe af, altså sådan noget kan virkelig godt irritere mig, fordi jeg bliver selv såret over, at jeg ikke vil gøre andre ked af det, eller sådan, jeg vil jo ikke såre ham på nogen måde ved ikke at forstå, hvad han siger. Men at han så går til angreb på mig, sådan noget, så bliver jeg ked af det, fordi jeg bare sådan, jeg gjorde mit bedste, hvad vil du have, jeg ellers skal gøre? Altså, så kan jeg godt blive sådan lidt miv ind i mit hjerte. Men ikke mere negativ snak, lige om lidt, så har jeg ikke pause mere. Så ja, vi ses nok i aften, hvis det er, at jeg skal ind og træne. Nu er klokken lige blevet 9, og min kasse den er ved at blive afmeldt. Så butikken den lukker nu, så nu chiller jeg bare indtil, at jeg har fri. Nu er vi ved at være færdige i butikken og har lukket alting ned og er egentlig bare på vej hjem. Vi har faktisk fritræningsdag i dag, så vi skal ikke noget at træne, og det har jeg det sådan lidt op til over, fordi jeg er sygt træt i dag. Der er rigtig mange af jer, der i hvert fald har efterspurgt en træningsguide video, noget rutine. Og så tænkte jeg på, at om den her video muligvis kunne ramme 300 likes, så laver jeg en træningsguide rutine, hvor jeg filmer noget i Fitness World, hvordan jeg træner. Yes, jeg opdaterer senere. Nu er vi kommet hjem fra vores aftentur, og jeg har lige været i bad. Og jeg vil egentlig bare afslutte den her vlog og sige tusind tak, fordi at I har set den med.
Jeg har lagt en giveaway op på min Instagram, hvor I kan deltage om at vinde 6 donuts fra Café Donuts. Så hvis du er fra Odense, så er det altså en rigtig god idé at gå ind og deltage. Det løber ligger her nu. Og vi vil bare sige godnat og så godt, vi går i seng nu. Og så husk lige at like og subscribe, og hvis den her video, som jeg sagde i de tidligere clips, så hvis den her video den rammer 300 likes, så kommer jeg til at filme en træningsguide-rutine, noget hvad jeg gør hver aften, fordi det var der rigtig mange af jer, der efterspurgte. Rigtig god aften.